I don't mind. Oh, sorry. Holy shit, no more damage, what the fuck? Oh. Sebastian! Ja, bro, body shot dig, men du er så fucking fed. Ja, det var... Hvorfor? Hvorfor sker det altid? Fuck, løb, løb, løb! Jeg har faktisk ikke der, hvor han er henne. Oh, det var ikke engang ham. Det var rigtig lækkert. Du har dræbt mig, du har dræbt mig. Storage. Undskyld mig, hvad er det for nogle hacks, du bruger? Wait, jeg skal lige sige et hånd. Nej, ikke i nærheden. Oh, nice. Oh, shit, Tay. Clutch moment. Ja, det må være. Nu, hold. Nice! Goddan. Okay. Jeg har journal. Nej, prøv lige at gøre det der igen, Lukas. Det der med... Det der med din... det der med din skæb... Nu er jeg i fare! Hvad, lavede du en corona-erfaringscheck? Eller... Corona-check? Nej, jeg spurgte, om man lavede en corona-reference, og så kom jeg til at kalde ham Jack. Jack. Så er der en før, og så kom mig. Oh my god! Bare edit killfeeden. Bare edit killfeeden, så der står Kong Leo. Plante. Jeg har lige rapporteret Leo for abusive voice. Og så siger han... Plante. Jeg var godt klar, hvor meget mine spørgsmål er det der. Nej, jeg vil have hende! Holy shit, hvad er det Tage? Det er som en dæmon. Kom se ham. Leo, kom se ham. Hold up guys, cut the music. Den her video er fucking sponsoreret af Simon the T-Rex. Hej, jeg er Leo Sebastian. Jeg ejer Leo. Jeg er sponsoreret i denne video af Simon the T-Rex. Jeg elsker penge. Klik på linket i beskrivelsen for at give mig penge. Jeg synes rigtig godt om penge. Hvis I ikke ved, hvad I skal bruge jeres penge på, så er jeg en rigtig god beslutning. Jeg er sjov at leve og elsker penge. Subscribe for flere sponsor sections som denne. Og husk at give mig penge. Giv mig penge. Giv mig fuck. Nåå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 å
Okay, jeg synes, vi skal kigge på leaderboardet og se, hvem der har flest point. Altså nummer 3. Hvorfor mig. Skal vi kigge på mig? Nej, mig. Mig, der har nummer 3 med mit ping. No. Oh my god. Mig, jeg er den bedste. Du er dårlig til at formulere på det. Du er ikke nummer 3. Men dreng, hvad der jo, han er? Du er nummer 3 på leaderboardet. Nej, nej. Jeg er milder dig. Jeg pusher ikke. Åh, oh, der er en sæs lige der rundt om vejen. Jeg fik ham. Fuck. Holy shit, det var den sting. Hvorfor er det så forfærdeligt? Hey, hvad laver du? Du throws så meget. Oh, shit. Leo, vi skal have vores ind i en. Du hoster, du hoster. Du hoster. Nej, det gør du ikke. Det ligner ikke Sky. Jo, det kører, men jeg klapper det ikke. Nå, du er puls eller sådan noget. Please see, hvis du er puls. Er du puls? Nej. Nå. Tag, det var ikke dig, jeg griner af. Nej, der er ingen, der griner af dig. Tag, jeg griner ikke af dig. Det var bare vant til at jeg dræbte en teammate, fordi han defused. Nej! Jeg spiller Kamira. Så bare Så bare gå ind i den. Og dræbe selv. Please, F1. Det var noget af en hæsblæsende video. Det er nok min favorit.